Yülen bana Cali Weed. Ne tankım kıyor ama never green. Bir team var bu kadar lan team. Bu kadar gelmez bana green. Du siger du ruller over. Du siger du er stram. Jamen smål og lidt i din nætter. Alle er blå. Hvor siger du er der? Jeg vil bare gå. Kom med dig.